Er der et følger derinde, Carla? Er det, Carla? Er det, der er derinde? Følger? Er der et følger derinde? Hvad er det, der er derinde, skal? Haha. Er det Musi? Så Chris er også blevet, hvad hedder sådan noget, mormor? Oldemor, ja. Det er rigtigt. Prøv at se Carla, fordi hun har set følget. Se hvordan hun kigger. Næsen helt ind mellem trammerne. Det er det, Carla, mus. Er der sådan en lille mini-en? Nå. Er den fin, Tuttet? Så tager hun lige en runde, og så hen og kigge igen, ikke? Ja. Musi. Hvad er det, Tulle? Hvad er det, der holder?